Hey du der siger til mig, at jeg skal slappe af. Hey du der tænker højt, hvem tror han mon han er. Du kan få en finger og en flad, hvis jeg ellers skal. Men du kan godt være sikker på, at jeg ikke er lige glad. Og kom tilbage på dig, at jeg godt ved præcis, hvem du er. Kom tilbage på dig, at den der står med ryggen til højre og ser. Det hænger sådan sammen, at dem der går fisker i gaderne, deres efternavn vil altid stå som graffiti på facaderne. Og kæmpe, kæmpe, knækker næppe. Så lad det ligge, tænker jeg. Sune, han er så godt nok. Han er newbie, og han er tyk, men han er lærnem. Han er lærnem. Han er første gang med på landsholdet her, selvfølgelig. 2, 1, nu! Hvad gør I? Nej, det er lige bare. Ja. Det er meget intens. Det er meget. Det er tæt på, det er tæt på. Jeg flakker rundt. Jeg ved ikke, hvor jeg hører til. Hey, endnu en tur i byen. Hvad fanden skal det føre til? Alt for længe har jeg været natteravn. Tag nu for helvede de terninger for min skyld, Jim. Du skal drikke alligevel, vi stopper ikke langt, fordi han... Man må ikke snyde, så får man dobbelt op. Ja! Ja! Jeg tror, Sisse bliver nødt til at skænke en ny hjem. Sisse, vil du have hjem? Eller er en færdig? Den smager jo af færnet, det der. Det smager det. Det gør det i hvert fald. Det er mildere end færnet, det der faktisk. Ej, den er stor. Nej, den er lille. Den er lige så... 16 gange 2 cm. Og jacuzzien er klar. Det er ikke, hvis du er bare. Nej. Nej, det er faktisk lidt synd. Synes du ikke, det er tilpas? Skal vi sige, at for hvert minut, der går, så får han en ekstra? Så får han en ekstra streg. Snus godt ind i glasset. Jeg tager min jakke af. Gør nu den her film god, Sune. Det er langtrukket. Ej, det var der! Ja, det var den fandme. Det var der, mand. 4-3. Filmer du min tykke mave, Lars? Jeg filmer dig, du arbejder. Sune, der laver manuelt arbejde, det er et sjældent syn. Det skal I nyde. Det er altså også hårdt, kan jeg godt sige dig. Ja. Jeg synes aldrig rigtigt, at de her kolde bajer, de bliver serveret. Så mange smukke mennesker i indre København. Ser en silhuet, du forsvinder med det samme. Hvor er du nu? Hvor er du nu? Kærligheden kalder nu, i nat kalder du. Har for meget larm, kan ikke høre dig ud. Kærligheden kalder nu, i nat kalder du. Jeg finder dig, jeg ser dig for mig, selvom jeg ikke kender dit navn. Jeg kalder på dig. Jeg kalder. Jeg var solgt lige fra start. Du var min drømmepige. For stjernerne på himlen, ingen tvivl, du var min engel. Og alle folk kunne se, du var med mig. Jeg var så fucking stolt. Forvandlede mig fra drengerøv til en mand langt om længe. Yeah, yeah. Og planen den kunne ikke slå fejl. Jeg skulle blive gammel med dig. Lykken var gjort. Jeg skulle gøre dig til mor. Yeah.
jeg har hørt om en med sidst, men troede vel egentlig, at vi var kvitt. Jeg ville virkelig... Ja, men det er svært at blive ekspert på Jim, når det handler om Siam og Australien i det hele taget, men jeg vil sige, at Jim han kæmper rigtig hårdt. Jeg tør ikke Vil du kalde den nu? for noget som helst. Kan du kalde den her? Nej, jeg kan ikke kalde noget som helst lige nu. Farvel, min engel, min engel, min engel. For evigt, for evigt, for evigt. Jeg elsker, jeg elsker, jeg elsker kun dig. Farvel, min engel, yeah. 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 Baby, jeg var solgt lige på start. Kunne ikke gå hurtigt nok. Jeg tog dig ind og lod dig blive en del af min familie. Forelsket i en løgn, hvor var det rart. Havde fundet ro i min krop, så du kunne tage i byen og komme hjem lige når du ville. Yeah, yeah. Skat, jeg elsker dig, det sagde du. Og tog med veninderne i sommerhus. Noget spørgsmålstegn, nej, for jeg stolede på dig. Men sjovt som alle dine veninder sad på café ned i Istegade. Jeg ringede, men du slukkede telefonen. Er det sådan, du vil se? Min engel, engel,